Mennesker som os har levet som jægere og samlere i hele menneskehedens historie. Det er 300.000 år. Og det er først inden for de allerseneste årtusinder, at vi er holdt op med det. Det vil sige, langt størstedelen, over 99% af vores arts historie, der har vi været jægere og samlere. Det er den væsentligste grund til at undersøge jægere og samlere. Mennesker, der lever i regnskoven, er nødt til at leve i harmoni med deres omgivelser. Ellers dør de. Der er direkte forhold mellem omgivelserne og menneskene. Det betyder, at der er en eller anden grad af balance, økologisk balance i deres liv. Vi befinder os i præcis den samme situation, men vores samfund er mere komplekst, og derfor har vi svært ved at se det. Ved at kigge på jægere samlere kan vi få en idé om, hvorfor økologisk balance er nødvendig, også for mennesker, der lever som os. Regnskoven på Borneo er noget af det ældste natur, der findes i verden. Den er mange millioner år gammel. Og nu er vi i løbet af et øjeblik ved at ødelægge den fuldstændig. Det betyder, at nogle naturrigdomme, som aldrig kan erstattes, går til, og det sker kun i kraft af grådighed og ikke spor andet. Grådighed, kapitalisme og overforbrug. Hvis vi tænker lidt over det, så er det måske et af de bedste argumenter for, hvorfor vi skal sadle om og leve på en anden måde. I det helt store perspektiv er mennesker som os, der lever i en storby, atypiske. Mennesker, der lever som nomadiske jægere og samlere i små grupper på 30 mennesker, er typiske. Det vil sige, hvis vi vil forstå det menneskelige, det vi selv er rundet af, forstå vores egen krop, vores egen bevidsthed, så skal vi tilbage til en undersøgelse af, hvad det vil sige at leve som jæger og samler. Det vil sige, vil vi ind til essensen af det menneskelige, så må vi ud i regnskoven eller tilbage i tiden.